Hej, mit navn er Anders Barslund, og i dag skal vi igennem en hurtig lille tegneøvelse. Det hedder et skitseforslag. Prøv at se med her. Det tager kun 3 minutter. Nå ja, og husk at abonnere. Det er en hurtig lille ombygning af et ganske almindeligt parcelhus fra 1968, tegnet af Paludan-arkitekter i sin tid, type nummer 54. Der skal rykkes lidt rundt. Dem, der skal flytte ind, ønsker sig at få noget mars-soveværelse, walk-in i kombination med badeværelser, og så vil de gerne have lavet et nyt køkken, og de vil gerne have lavet en nyere rumfordeling og åbnet huset en lille smule mere op imod udearealerne. Derved så får vi den gennemlyste, og vi får det frie plan frem. Vi får åbnet med en foldedør her, så vi får overgang mellem inde og ude opløst. Vi laver hul i væggen her, igen en opløsning af inde og ude. Det var det for nu. Vi ses i den næste film.